Grinten er en hvalart, der lever både i det nordlige og sydlige polarhav. Vi var så heldige, at vi under et besøg i Færøerne kom til at opleve en grintefangst, som udspillede sig lige for øjnene af os. Fangst sker i Færøerne på den traditionelle måde. Spottes grinter alarmeres bygdens beboere. Alle disponible både står til havs, der sejles bag om flokken, og vejen mod havet blokeres. Selvom intet fysisk forhindrer flokken i at vende om, fortsætter flokkens anfører og dermed resten af flokken mod katastrofen i en af de 23 godkendte hvalbugter. Flokfølelsen er stærk og destruktiv. Selv grinter, der er kommet væk fra flokken, fører ofte kattet fra de strandede fælder på stranden. Følger efter og søger direkte ind til undergangen på stranden. Den færøske fangst andrager 800-900 grinter årligt. Den samlede bestand i det nordlige Ishav ligger omkring 1 million. Bestanden er ret konstant. Grinten er ikke en truet dyreart. Grinter strejfer omkring i flokke på 50-100 individer. Resterne gives tilbage til havet som føde for de lavere led i fødekæden. En skidt løsning, da det fører til yderligere koncentration af skadelige stoffer op gennem fødekæden. Vi mennesker er desværre sidste led i den række.